Til de teknikinteresserede, så vil jeg lave en hurtig gennemgang af, hvad det er for nogle komponenter, som den her prototype er produceret med. Lad os prøve at starte med de displays, som vi har med at gøre. Det her det er SmartView Duo displays fra Blackmagic, koster en 4.000-6.000 kroner, men de er modificeret med en touchskærm. Så der er altså bygget en touchskærm ind i hver af dem her. Den touchskærm er koblet op på et mikroprocessorboard, som hedder Arduino, som er sådan en standardvare, man kan købe, men i øvrigt selv programmerer. Og den sidder til Ethernet, og det betyder, at den er i stand til at styre det, som er central hoppen i alt det her, nemlig en Blackmagic SmartView Duo. Så touchscreen-funktionaliteten er via Arduino-boards bundet ind på Ethernet-netværket. Vi har en switch der, hvor alle Ethernet-devices er koblet på. Og her har vi så hjernen, en Blackmagic One Unit Micro Video Hub, hedder den. Der er 16 inputs, 16 outputs. Det er alt sammen SDI, altså digital video, op i 3G opløsning. Så vi kan altså køre 1024, nej ikke 1024, vi kan køre fuld HD i 60 Hz progressiv. Og det er ligesom, man kan sige, topmålet af, hvad det er, vi gør her. En micro video hub er styret via Ethernet. Det kan også være USB, men det er nok mest til serviceformål. Så den er altså koblet ind på Ethernet-værket, som den her infrastruktur består af. På input-siden, der har vi så alle vores input-kilder, og det er klart ligegyldigt, hvilken input-kilde vi har med at gøre, så skal det konverteres til noget SDI-video. Så vi bliver nødt til at have en VGA-scaler på, og hvis den scaler til HDMI-signal, så bliver vi nødt til at konvertere HDMI til SDI for at få det over i micro-video-hoppen. Og det er så RG59-kabler, som muliggør nogle kabeltræk op i nærheden af i hvert fald 70 meter for 3G video. På output-siden, der har vi så selvfølgelig også SDI, og til for eksempel at lave mine quad view med det der 2x2 matrix, så har jeg her en MD quad fra Decimator, som også er 3G, og som samler de fire inputs, som i øvrigt kan være i forskellige opløsninger, alt efter hvad man vil. Min MD Quad, den er så koblet over til Arduino'en igen, så man har mulighed for at styre det, der hedder Tally. Og jeg bruger Tally-funktionen i Quad'en til at lave markeringerne af, hvad for en inputkilde, der er valgt, når man bruger Quad'en til at vælge inputkilde. Så de der to små røde prikker, de følger inputkilden, og det er altså styret via det her kabel. Det er ikke Ethernet, det er bare et digitalt signalkabel. Så er der ellers, som I kan se, det flyder med converterbokse fra HDMI til SDI og SDI til HDMI og hvad ved jeg. Det er bare konverterboksen. Hernede på gulvet er der en Blackmagic Television Studio, eller faktisk er det en NME switcher. Det er det som den gør, det er at den lægger menugrafikken ind oven på videobilledet. Så det videobillede der bliver vist på projektoren bliver også routet ind i vores videoswitcher her, og den har en mediebank, hvor vi kan have op til 20 PNG-filer liggende med fuld alfa-kanal. Det vil sige, at det er faktisk et stykke Photoshop-designarbejde at lave menuen til det her system. Og så skal man så ind og så, detektere, hvilke koordinater de forskellige knapper ligger på, som så bliver fodret ind i programmeringen af touchscreen-systemet. Fordi det fungerer simpelthen på den måde, når man så trykker på touchskærmen, så registrerer den, at du har trykket et område, hvor der er en knap på Photoshop-filen, og det er så det, der afføder den reaktion, som det måtte få, om det er at sende RS-232-kommando til projektoren, som Arduinoen kan gøre, eller om det er at sende en Ethernet-kommando over til micro-video-hubben. Og så det vil sige, at vi misbruger simpelthen en video-switcher, en HD-video-switcher, til at lave menugrafik til touchskærmen. Og det er uortodoks, det er der ikke noget at sige til. Men det var den løsning, som jeg kunne finde, fordi det vi gerne ville, det var at lave en menu, som lå oven på det live videobillede, som blev vist. I modsætning til de touchscreen systemer, som jeg i øvrigt har set, der jo bare altså har deres genereret grafik i baggrunden. Sådan en switcher, den er selvfølgelig også koblet ind på Ethernet-værket, så rigtig, rigtig meget af det her kører Ethernet. Det eneste, der vil køre seriel RS-232, det vil være forbindelsen til projektorerne, som jo selvfølgelig skulle være bundet op med Arduino'erne for, at man kan udføre tænd- og sluk-funktioner, hold og blank.
for at konvertere 3, altså det signal, der kan være op til 3G over fra videohoppen, så at det kan komme ind i den her videoswitcher, der kører 720p50, så har vi også sådan en konverter som den her HDMI til HDMI-skaler liggende. Og den vil også være nyttig til mange andre ting, eller ikke mange, men den vil i hvert fald være nyttig til en anden ting, og det er, at skal vi ind og lave videoproduktion, så skal vi under alle omstændigheder have det digitale signal homogeniseret ned i den samme framerate og i den samme pixeldimension. Og det vil typisk være 750 eller 720p50 eller måske p60. Det skal vi finde ud af, hvad der er mest praktisk at have som standard der. Men den funktion skal så også være en del af det, fordi vi ved jo egentlig ikke rigtig, hvad der kommer. Men grundlæggende set, så er betingelsen for alle de enheder, vi kobler ind i det her system på nær VGA, at de opløsninger, man kører med, det er 16:9, og det er videoopløsninger op til 3G. Så det kan altså godt være 1080p60, så højt kan vi komme op, men det skal være 16:9, og det skal være HD-videoformater. Det betyder, at den VGA-skaler, vi skal have sat på det her system, skal skalere op til det format. Mens at HDMI-inputs og DVI-inputs sådan set vil gøre det lidt automatisk, fordi når man kobler sådan noget ind på en Mac for eksempel, så vil den automatisk se, hvilke opløsninger der er mulige, og den vil selv indse, at der er tale om videoopløsninger, og så vælge en af dem. Herovre bagved, der har jeg et robotkamera, som er stillet op. Det her, det vil jo så typisk hænge op i loftet med hovedet nedad, og det vil måske også være en model, der er lidt større end den her. Men vi kan godt lide Panasonics model, fordi den er styret via Ethernet igen. Så vi holder hele vores infrastruktur inden for Ethernet-værk, og vi kender protokollerne til de her produkter, så derfor er det også ret nemt at styre på mange forskellige måder, i modsætning til seriel, som typisk er en eksklusiv forbindelse mellem to enheder. Så det her kamera, det er selvfølgelig også bare direkte koblet ind på vores Micro Video Hub. Og endelig så er der jo projektorerne, som vi har her. Dem kender vi godt. Og de er så bare koblet på outputtet fra videohoppen igen via en 3G HD SDI konverter til HDMI, som sikrer, at vi får signalet derop. Altså typisk er foreslået, slaget i hvert fald her, at vi kører via koaxkabler, som vi jo kan trække en 70 meter. Så skulle det ikke være noget problem at komme op i nærheden af projekteren fra nærmest hvor som helst.